Men nu skal hun lidt på opdagelse måske. Det kan være, at hun skal finde en ny bunke bambus. Det er nemlig sådan, at pandaer de er enormt... hun skal lige tisse. Eller skide. Det er da også meget idyllisk sted. Og senere, når vi er ved at være sidst på dagen, og folk er taget hjem, det er faktisk der, de er mest aktive. Og det gælder stort set alle dyr. Hvordan er de håndtamme? Nej, det er de absolut ikke. En ting, man skal huske på ved pandaer, det er, at det er en bjørn. Og bjørne kan selvfølgelig godt være flaskeopfostret, men bjørne, og det er det samme med alle andre dyr, det er også med løver, og det er også med chimpanser og sådan noget, det der med, at de er håndopfostret. Når de så når den alder, hvor de kan reproducere, altså når de når puberteten, det er der, de bliver enormt farlige, altså så vender de på en tallerken. Der var en eller anden dame i Amerika, der havde en chimpanse som et kæledyr, og han var så noget af den her reproduktionsalder, og han døde lige pludselig bare ansigtet af hendes veninde. De tegn havde hun ikke set, men det var fordi, at der er bare noget i deres krop, der ændrer sig. Og det kan godt være, at det har været i og å så dejligt og et godt forhold, indtil de når den alder, men altså, det er dyr, skal man huske på. Ja. Det er faktisk, når du ser på de der kinesiske opfostringsanstalter, der kan du nærmest også komme ind og ride på dem. Ja, det kan man. Og det er jo netop også fordi, det er de små unger, ikke? Det er inden de er, inden de er de der 4-5 år, 5-6 år, hvor de når reproduktionsalderen. Og hun har også nogle gode tænder. Nej, de har nogle gode tænder. Og jeg ved ikke, om I kan se det, hvis hun kommer til at, hvis hun finder nogen, hun faktisk gerne vil spise. Så jeg ved ikke, om vi så, men hun knækkede den jo bare lige, og så synes hun ikke, den var så lækker alligevel. De er meget kredsende. Hvor får I bambus? Det koster jo ikke på hende. Ja, men prøv lige at se. Kan I se musklerne mellem hendes ører? Ja. De har altså et kæmpe stort bid, eller ikke stort, men stærkt bid. Fordi altså, når vi tykker, så kan vi da ikke se det på musklerne, der sidder heroppe. Men det kan man altså ved pandaen, og du kan det altså heller ikke ved så mange andre dyr. Men pandaen kan du, fordi de har enorme muskler i ansigtet. Deres kranie er heller ikke lige så stort, som man måske tror det er, fordi det er bare fyldt med muskler. Men rigtig godt spørgsmål, og faktisk noget, jeg synes er virkelig godt at snakke om her i Zoologisk Have. Det der med, hvor vi får vores bambusbark, fordi de spiser jo rigtig meget. Sådan en panda her, vores han vejer 120, han kan snilt spise 40 kilo, når han kan spise mest på en dag. Det er fordi, de er så kredsende. Nu kan I se, hun har været derovre, det er garanteret anden eller tredje gang, hun har været i den der bunke. Og det er nok også anden gang, hvis ikke tredje gang, hun rammer den bunke der. Så hvis vores han kan spise 40 kilo, så kan vi faktisk godt servere 80-100 kilo for ham. Fordi vi skal sørge for, at han spiser de 40 kilo, han maks kan spise. Og han er så enormt det er de alle sammen. Det her, det gælder for alle pandaer. Og de gider ikke spise det, hvis de gider spise det. Så vi har altid flere forskellige sorter herinde, så vi kan skifte. Og nogle gange så er det endda den samme sort, men forskellige steder på marken. Hvis der har været mere skygge i den ene del af marken end den anden, så er der mere sukker i bambusen fra den ene del end den anden. Det kan også gøre dem kredsen. Så derfor så får de serveret rigtig meget, for vi skal være sikre på, at de får det, de kan spise. Eller at de får spist det, de kan. Så det kan jo være helt op mod 200 kilo bambus på en dag, hvis det er per panda. 80% af det bambus, vi får i Zoologisk Have, det bliver produceret omkring Vordingborg. Ja. Ja. Og nu Zoologisk Have, vi vil jo rigtig gerne være bæredygtige. Det går vi jo også og siger, vi vil gerne gøre det grønt, og vi vil gerne genbruge og alt det her. Også især, vi går og snakker om, at vi gerne vil hjælpe arterne. Og rigtig mange af grundene til, at vi skal hjælpe arterne, det er på grund af klimaforandringer, og vi har fjernet deres natur. Det nytter jo ikke noget, at vi ikke også passer på den ved siden af. Og der går noget vand til, ikke? Og vand er der også en rigtig god... der bliver brugt vand til produktion også af alverdens ting. Ja. Men vi sparer jo rigtig meget på vores klimaaftryk, ved at vi ikke skal transportere det særlig langt. Og vi giver jo så også arbejde til en dansk mand, i stedet for et andet sted i verden. Det er rigtigt.